I forhold til det her med at holde den her online sommerskole, et 14-dages kursus på nettet via e-mail og Facebook, der får jeg rigtig mange spørgsmål, og nogle af dem tænker jeg, at jeg deler her med alle jer, der ser med på Instagram, fordi hvis en har stillet dem, og hvis to har stillet dem, så er det højst sandsynligt, at der er rigtig mange flere, der gerne vil stille dem, og ja, derfor skal jeg lige så godt svare. Hvorfor er det, at Facebook-gruppen den lukker ned, når du er færdig med kurset, altså 5 uger efter vi er færdige med at afholde kurset? Det er et spørgsmål, jeg har fået mere end en gang. Det er der jo flere årsager til, men den vigtigste årsag det er nok, at det er fordi, at det er et kursus, der slutter, og at du får mails med kompendierne og med videoerne. Alle de videoer, der bliver filmet live via gruppen, dem får du holder kurset igen. Og så er det nogle nye, der er med. Sådan er det også med mange af de andre, altså dem, der har været på hæftende-kurser og sådan noget der. På min bootcamp, der er det lidt anderledes. Der er det nogle andre regler, der gælder. Og ja. Men med mine korte kurser, også på mail. Og ja, når noget det afslutter, så synes jeg også, det er rigtig rart at få det lukket ned, fordi at det bliver noget værre rod med alle de der grupper på Facebook, og ja, så lukker jeg gruppen op igen, når det er, jeg holder kurset igen. Hvis jeg dem, der er under 5 uger, der er det sådan, at grupperne de bliver lukket ned efterfølgende. Charlotte, kan jeg være med på dit online 14-dages patentkursus, hvis der er, at jeg ikke snakker dansk? Jeg er norsk. Det kan du tro. Selvfølgelig kan du det. Kurset det er på dansk, men det er jo ikke noget problem, det der med strikkesprog i forhold til. Det skal sagtens kunne gå, og så er det jo video. Det er jo meget nemt at se, hvad der foregår. Jeg laver video til alt. Dansk, norsk og svensk. Altså, jeg kan de fleste termer. Og inden for patentstrik, der er der ikke nogen helt fastlagte termer på svensk og på norsk og på dansk. De er ret ens, så et andet spørgsmål, det er, om man kan deltage selv, om man er på ferie, og man måske ikke lige kan være med, når det er live, fordi man ikke kender sit ferieprogram, men man har nu nogle timer om ugen til at strikke i. Så er svaret, ja, det kan du sagtens. Du behøver ikke at se med live, og du kan også sagtens stille et spørgsmål, selvom du ikke ser live, med live. Og i de 14 dage, hvor kurset foregår, der svarer jeg på spørgsmålene. Men efterfølgende i de sidste 5 uger, der svarer jeg ikke på spørgsmålene, men der er Facebook-gruppen stadigvæk åben. Så det kan være, at medkursisterne kan svare på dem, eller at der måske allerede er svaret på de spørgsmål, du har haft. Så det kan du sagtens.